Vi skal af med de børn, ellers har vi ikke nok mad til os selv. Det kan vi ikke. Det er vores børn. Det er dine børn, det er ikke mine. Jeg vil ikke af med mine børn. Ellers kan vi ikke have nok mad til os selv. Stop. Jeg har en god idé. Vi går ud og siger til børnene, at de skal med ud og hugge brænde. Så laver vi et bål til dem, så de kan ligge og slappe af, mens vi hugger brænde. Men så går vi, og så kommer vi ikke tilbage og henter dem. Det kan vi ikke. Det kan vi simpelthen ikke gøre. Det bliver vi nødt til. Okay, så gør vi det. Okay, børn. Vi skal ud og hugge brænde nu. Så vi skal med. Kom. Her har I noget brød, som I kan spise. Kom. Så tænder jeg noget ild her. Så se, jeg tænder noget ild her. Så bliver I bare her, så kan I bare sove. Nu går jeg ud og hugger brænde. Mor! Jeg ved ikke. Jeg har lagt mine brødkrummer. Hvor er brødkrummerne henne? Nej, de er væk. Fuglene har spist dem. Men kom, vi kan alligevel godt komme. Jeg er sulten. Jeg har stadig noget brød. Kom, lad os se det. Ja. Se, et hus. Kom. Det er lavet ud af brød og pandekager og sukker. Børn, skal I have noget at spise? Jeg har pandekager indenfor. Kom med ind. Kom. Indenfor. Han har helt røde kinder. Det kan jeg rigtig godt lide. Nu burer jeg ham inde. Ind i buret med dig. Ind i buret med dig. Hey, pigebarn, vågn op. Jeg fodrer din bror, så han bliver rigtig fed. Og så har jeg tænkt mig at spise, hvis du ikke laver mad til mig. Kan du så komme i gang? Ved du hvad? Jeg spiser din bror i morgen. Lige meget om han er tyk eller tynd. Sådan er det bare. Nu skal du ind i ovnen. Kan du så komme afsted? Der er jo ikke plads til mig. Der er jo plads til os begge to nærmest. Prøv at se en gang. Skynd dig til alt det, du kan. Slå over søen. Tillader den her and, eller kører den her and. Se, jeg kan se fars hus mellem træerne. Hvordan er I kommet hjem? Jeg har været igennem skoven og prøvet at finde hjem. Men mor er desværre død. Se, vi har lavet slik og ædelsten. Hvordan har I fået det? Vi fandt det, da vi var inde i skoven. Nu kan vi leve resten af vores liv godt.